Det var da vildt, vildt, vildt. Så kører vi igen. Hold op et morgenfjæs. Det var da faktisk ekstremer. Morgenhår, morgenfjæs. Godmorgen venner og velkommen til endnu en vlog på kanalen. Klokken er pt. 10 minutter i 10. I dag er det torsdag den 17. august. Det vil sige, at jeg vloggede i går, nu vlogger jeg igen i dag, fordi at der skal ske så hyggelige ting i dag. Jeg har stadig besøg af en gæst. Det er far til god. Og i dag kommer der to andre gæster, så vi kommer til at sove meget pakket i den her lejlighed. Men dem, der simpelthen kommer, det er Louise Marlene, og det er Maria fra Aarhus, aka Pigen, som vi kalder hende. Jeg tror godt snart, I har fanget, hvem folk er egentlig. Hvis det her er jeres første video på min kanal, så tænker I nok, hvem er folk. Nu skal vi have en dejlig dag, og vi skal have noget morgenmad lige om lidt. Det vi har at gøre godt med, det vil jeg lige finde frem. Vi har jo lige nogle rester fra i går, hvor vi fik æg og rejemad. Og hvis I ikke har set den vlog, så gå ind og se den. Vi har nogle chips at gøre godt med. Det skal vi nok ikke bruge til noget. En lille smule af det her yoghurtbrød, noget ost, noget smør, 4 æg. Og jeg ved, at Ralle han kan alt med æg, så det skal nok blive lækkert. Og så har vi selvfølgelig startet dagen ud med en kæmpe stor kop kaffe. Skål og velkommen til dagen. Nu skal vi i gang. Så bliver der kokkeret. Se, hvor lækkert. Der er nogen, der kan. Freestyler! Freestyler! Smart. Prøv lige at forklare, hvorfor vi gør det her en gryde. Nå ja. Og vi er hjemme i nat. Det her køkken bliver ikke brugt så meget herhjemme. Så spørger jeg lige, hvor er hans pande? De har ikke nogen. Det er da gået i stykker. Mm. Så skal de bare ind og have det af helvedes til. Ja. Så er der morgenmad. Det ser sgu da guf ud, hva? Sådan. Nu er der spisetid. Farvel. Så sidder vi her. Klokken er blevet 10 minutter af 12, og både Louise Marlene og Maria lander. Kommer ind med toget på hovedbanen klokken 12.06. De er faktisk med samme tog. Jeg tror ikke, de ved det. Men det er de. Og så skal de begge to herop og sætte deres ting, og så går dagen rigtigt i gang. Lige nu der ligger Ralle og tager en lille slapper. Jeg skal lige kunne snakke-agtigt. Jeg kan ikke snakke lige nu. Planen i dag er, at vi fik... Der kunne I se. Der kunne I bare se. Vi skal hygge os i dag, det er det, jeg prøver at sige. Det, der kommer til at ske sådan overordnet, det er, at vi skal til et event. Og det event, det er hos Nikma, som er dem, der har sendt det her glattejern til mig, som I så i min sidste vlog. Det der med det, det er, at Maria, hun faktisk arbejder for Nikma. Så lige snart hun lander og har været op med sine ting, så skal hun hen og sætte op og gøre klar og have lige halløj. Og så tror jeg i mellemtiden, at mig, Ralle og Louise, vi tager ud og drikker en dejlig kop kaffe. Og så skal der ske noget senere, vi skal ud og spise, og vi skal hygge. Følg med, rigtig. Men nu sidder jeg her på mit spot og vil lige gøre noget ved mit ansigt. Man har altid et fjes, når man putter det her på. Jeg kan ikke lige finde ud af, hvor varmt der er udenfor i dag, fordi i går var der jo nærmest sommer, da jeg var til Pride. Nu er det nok for sent, når jeg siger det nu. Men næste år så, hvis I har mulighed for at tage til Pride, så skal I 100% gøre det. Fuck, hvor var det fedt. Der er jo Pride i hele byen, hvilket jeg synes er så fedt. Så er der sgu da kommet fint besøg herinde, hva'? Er du træt? Hold da kæft. Er du klar til at få damebesøg i dag? Før jeg dæmmer, så ikke. Fint. Hun skal så have, at vi er på madras. Nej, hun skal ej. Der er meget rift om den her lejlighed, åbenbart. Folk kan lide at komme her. Det er også hygge. Ikke sig det, ikke er. Jeg snakker til mig. Jeg er stoppet. Gå ud, så. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det her på det sidste, men han er blevet så sticky over for mig. En gang så var du sådan en sød lille mus over for mig. Hallo. Nu er du blevet lidt for tryg, kan jeg godt mærke. Styr dig. Det er rigtigt. Det er så heller ikke lige så rart for mig. Jeg skal lige op og se, jeg skal have kassen. Nå, den har manglet sig ind her. Nu er han gået i kassen. Jeg har jo en kasse på skabet. Hvad er der med den? Livet som influent. Der får man jo lige sådan... Det her det er alle de ting, hun får sendt. Når vi alle sammen mangler noget shampoo og noget, så går vi bare i kassen. Mm, det er jo en god idé, at det ikke bare er til spilde. Ja, det har også noget sponsoreret i mig. Det var løgn. De er da meget gode at have. Ja. Ved du godt, hvor mange jeg har? Nej. Jeg har en hel taske proppet. Hold da kæft. Med nogen, jeg har fået noget på. Knaller du meget, eller hvad? Okay, nu vil vi lige lave en prank på en af dem, der kommer nu, og så siger den, at hun lige har brug for et lille glas rødvin, og selvom de siger noget til, at hun sidder og drikker sådan en lille glas her, uden at nogen der ved det. Fuck, jeg fik et chok. Hej, pigen. Hej. Der er fuld igennem her. Jamen, der er lidt sjovt med den her lejlighed. Det er et værre bælge. Jeg har ikke tænkt på. Nu er pigen lige kommet. Hun ser bravende godt ud. Er det rødvin? Nu. Nå. Du var alt for dårlig til at filme det der. Vi prøver med Louise Madsen.
Hun kommer ikke. Hej. Ej, pæn. Nu kommer Louise Madsen. Nej, det kommer Louise Malene, når vi lige prank hende også. Prøv at tage både vin og glasset. Velkommen til kollektivet. Tusind tak. Nu er Louise Malene Hansen kommet i vores lille kollektiv. Jeg flytter ind i kollektivet i dag. Har du været spændt og nervøs og glad? Jeg har været spændt. Som om det er noget helt vildt. Nå, men kom ind og hygge dig. Vil du have en kop vand eller noget? Goddag. Hej. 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 Hvad sidder I lige og drikker lidt vin? Hej, hej. Jeg hedder Maria. Det er kun hende, der lige havde brug for et glas. Hvad er galt? Ja. Hold nu, magle et blegt ansigt. Nej, vi kan lige godt. Hvorfor ser du sådan brun? Sådan brown. I'm brown. From top to toe. Er det bare mit? Det er altså bare natskamera. Det er bare mit. Det er bare nå, der har jeg set skyggen hjemme for gangen. Nå, nu skal vi til at gå, fordi vi skal ned og drikke en kop kaffe. Han må købe nogle nye. Jo. Så er der skænderier her. Jamen, han tager alle mine strømper. Nej, gør han. Hun har noget. Kender du mærket Feinsmaker? Fordi hun har en sygt forhold til Feinsmaker strømper. Hun er ret sikker på, at jeg tager dem. Jeg ved det. Fordi hun lægger dem hjemme hos mig, så vasker jeg dem. Og så bruger jeg dem selv. Så får jeg dem aldrig tilbage. Men det giver jo god mening, hvis det er Ralle, der skal vaske det. Så er vi kommet ud af døren, og vi er her alle sammen. Kæft, hvor hyggeligt. Er du med om? Jeg er meget med. Goddag. Goddag. Vi skal ned og have en kop kaffe på den gode gamle trold. Har jeg været der? Nej, jeg tror ikke, du har været på trold. Nu er det tid. Nu er jeg jo flyttet ind i kollektivet, så skal jeg ligesom være lidt mere inde i gruppen nu. Ja, er det ikke hyggeligt? Det er et helt andet liv. Det er mit andet liv herover i København med Natasha Vind. Ja, så er vi kommet på trold nu, og Louise er lige i gang med at kigge, hvad hun vil have. Hyldeblomsten og brus, det tror jeg heller ikke. De har ikke et så stort udvalg. Vi sparer 10 kroner med at tage en stor. Vi tager en stor. Ja, du skal have en stor. De lille, de er sådan her. De lille. Velkommen til København. Ej, de holder også Pride på trold. Trold. Vi har fået noget at drikke, det har jeg slet ikke sagt. Det går ikke, der er noget, jeg glemmer at sige. Jeg har fået en kaffe, det har Ralle også. Hvad har du fået? Jeg har fået en sodavand. En sodavand med brus. Nu går vi herfra. Hvis der er noget, man skal vide om ham, så er det, at han kan ikke finde at give et ordentligt kram. Det er mere, fordi de bare ikke gider at kramme folk. Prøv at give mig et ordentligt. Tit. Yeah, tak, det var det dejligt at se dig. Nu bliver vi krammer her. Er du med? Er du med? Jeg er bare mega meget med. Nu er vi her. Se, hvem der står der, og se, hvem der står her. Hej. Hej. Og du er her også. Jeg er her stadig. Se, hvad der er herovre. Hvad kan jeg servere på dig? Ja, overrask mig. Ej, de er gode, dem der. Tak. Mm. Skål på kanalen. Ja, det er noget dansvand med lidt smag. Nu er vi kommet til at vente, og det er hyggeligt eller noget. Skål. Nu er jeg her igen. Ja. Yeah. Rik. Ej, skal vi se min lille citrus? Hvad siger du? Det er flot til dig. Hej, Anna. Hej, Lexi. Jeg er helt træt af åbent. Jeg har vildt ikke uploadet i 2,5 måneder. Nej, hvad sker der? Fordi jeg har godt lagt mærke til det. After Paris Life. Ja, så har man lige brug for det. Det er jo det. Jeg er snart tilbage. Godt. Bare roligt. Så er det godt at holde. Netop. Jeg har fået sat mit hår. Det er pænt faktisk. Det er godt. Er det ikke sødt? Du er lige en vandmelon. Jeg er en vandmelon. Sødt. Gæt, hvem der har gjort det. Pigen. Det er en PA. Ja, hun er min PA. Der er kommet lidt flere mennesker, der er lige lidt støj. Vi har fundet slikken. Jeg tager hele den her. Ja, det er din. Ej, hvor er det lækkert. Det er så godt. Det er så godt. Det er sjældent, vi møder hinanden til event. Føler jeg. Ja. Er det ikke rigtigt? Er det hyggeligt? Hva? Den her er god. Den er rigtig god. Jeg er blevet fotograf for dig nu. Nej. Se, jeg får halvøje i håret. Det er jo pænt. Er det ikke flot? Pænt. Kan du lide det? Meget pænt. Ja, du er min pæn. Det er jeg. Det vil jeg være i næste liv. God sang. Det er en god sang. Vi beder om, faktisk. Jeg skal lige prøve at glemme at glemme sig. Ja, jeg skal gøre bare, hvad der er. Under i åbent. Jeps, jeps, jeps. Så, hold da. Er der fest? Ja, ja. Kan du klippe den? Ja. Jeg skal lige klippe lidt. Jeg har klemt at få alle mine øreringe i dag. Det er så nøgent. Jeg er nøgen. Så, det klipper vi. Ja. Det passer ikke. Kan du lide dem? De er da egentlig lidt seje. Ja, ikke? Det er en rigtig sunny beach-sko. Så er vi hjemme igen her i hytten. Ude godt hjemme bedst, jeg plejer at sige det. Det er snart mit nye motto. Er det mig, der har sure tær?
Det håber jeg. Ja, det er mig. Nu skal I se, hvad der er i sådan en goodie bag her. Bare fordi, synes I ikke, det er hyggeligt også at vide? Det tror jeg. Reklame. Ja, reklame. Okay, så det første, vi har hernede, vi fik med, det er dem her. To pastasalater. Nej, det passer ikke. Vi var lige inde i Lidl, fordi vi var lidt sultne. Jeg har købt en iskaffe. Det her, den kender jeg godt. Den køber jeg tit. Og dig? En state. Hun er en state girl. Så fik vi lov til at blande, eller vi skulle tage slik med. Det var et krav for, at vi måtte gå. Ja. Jeps. Det er sådan en rigtig slikpose. Rigtig slikpose. Ja. Sådan en rigtig. Og de her, de er altid gode at have. Sådan nogle glitter. Ej, de er flotte. Prøv at se i dit hår. Ja. Det er dem, jeg fik i hår. Man kan også sætte dem i ansigtet. Glitterstickers. Nikma. Tak for dem. Så har vi fået de her. Det er dem, jeg lige fik i håret herovre til slut. Dem kan man også bruge til lidt af hver. Jeg skulle til at sige, så er vi klar til nytår. Ej ja, nytår. Mm-hmm. Ej, og så nogle klemmer, så det brager. Det var faktisk det. Nej, jeg har fået en banan. Det har du også. Ej, det har jeg også. Det kommer til at være den, du skal bruge. Den her skal jeg aldrig bruge. Nu skal jeg have nye strømper på. Og så skal vi spise. Ja. Og I skal have strømper. Jeg har fået en rodebutik inde på mit værelse. Det beklager vi. Det er faktisk mig. Så er du klar? Så er jeg bare gjort klar. Så skal du rigtig ud og hygge dig. Ja. Så skal mor ud. Skal mamma. Så skal mamma ud. Og hej. Hvem snakker du egentlig med? Så har vi været til event. Det ser godt ud, du. Tusind tak. Så er vi simpelthen tilbage. Der er gået en time måske. Mig og Maria har bare lige ligget og slappet totalt meget af i mine ting. Så hyggeligt. Og Louise er taget afsted. Ralle er sammen med en kammerat, Møller, som har været med på kanalen. Måske jeg kan huske hende, måske jeg godt kan. Hun kommer forbi her og henter os i hendes ladecykel. Så tager vi på Hooked, og jeg ved godt, at jeg lige har været på Hooked, men jeg elsker Hooked. Så nu er det afsted med os op og have noget dejligt fiskemad igen. Hej Møller! Hej Nat! Tjener skolen! Møllers business. Er du klar på god mad? Ja, jeg glæder mig. Godt nok så rigtig god ride. Hold da kæft. Vi er i cykelvognen, vi er blevet hentet. Det er hyggeligt. Det er så hyggeligt i sådan en her. Ej, man kan sidde og simpelthen så godt. Ej. Det her, det er bal. Nu kører vi snart. Så kører vi. Så kører vi ned ad Istegade. Vi er tilbage på Hooked, og vi har faktisk siddet her røv længe og bare ævlet. Vi har ikke fået bestilt endnu, fordi vi har snakket for meget. Ja, vi skulle lige hurtigt catch up. Se, hvor søde de er. Møller har jo også lidt spil i håret i dag. Nik med autofiskkøleren, det gør den for dig. Er du Nik med? Ja. Hvad er det? Det er sådan en, hvor du stikker håret ind, så det gør den sæt. Nå, men er det så ikke sådan en? Jo. Nu snakker vi lige hår. Min veninde har også lige købt det. Se nu lige, hvor lækkert. Mums. Den her, den ser god ud. Ja, det er din, den her. Nej, de der. Sidst jeg var her på Hooked, der havde de ikke mac and cheese kroketter. Det har de nu. Skal vi lige skåle på en? Ja, vi skåler lige på en mac and cheese kroket, fordi de er. Skål. Skål. Altså en dykker. Ja. Den bliver bare ost på ost på ost. Sådan ægte amerikaner. Prøv at se, den er bare svøbet ind i sovs. Nej. De der poke er gode. Godt med mamse. Vi er færdige med at spise, og nu skal vi til Pride. Vi skal til Pride. På rådhuspladsen. Ja, og møde nogle hyggelige mennesker. Ja. Så hvis I har været til Pride derude, hvordan vil I så rate den 1-10? Det glæder vi os til, så skal vi ind og flage. Skal jeg lige hurtigt tisse? Ja. Jeg tisser først. Ja. Jo. Så er vi ved rådhuspladsen. Der er sket ting og sager, der har været Julia Pavon. Fra Hook til Pride. Ja, fra Hook til Pride. Og se lige nogle søde mennesker, vi sidder med. Hej. Hej bloggen. Tak for i går. Er vi glade? Okay, hvis I er glade, så send lige en thumbs up i kommentarfeltet. Er du glad, skat? Ja. Vi er til Pride. Hvorfor skulle vi ikke være glade? Ja. Kan vi lige snakke om, hvor fed Pride er? Ja. Og hvor meget man skal støtte det her. Der er så hyggeligt. Fordi, ja, det er virkelig amazing. Og det er god stemning og juhu. Der er god stemning, og det er juhu. Ja, så er vi her. Alle steder med god vibe. Meget god vibe her. Det vil jeg sige. Ikke godt? Jo. Møller, du er så god. Og jeg er sådan her. Wow, ja. Ej, ja. Ja. Yalla, bye.